En morgen havde Henry meget ondt af sig selv. Sommetider kunne han trække tog, og sommetider syntes han ikke, han havde kraft til det. Jeg lider forfærdeligt, og alle er lige glade. Sludder, Henry, sagde James. Du arbejder ikke hårdt nok. Kontrolchefen snakkede også med ham. Du er for dyr i drift, Henry. Du har fået masser af nye dele og er også blevet malet. Men det har ikke hjulpet. Hvis vi ikke kan friske dig op, må vi have et andet lokomotiv i stedet for. Så blev Henry, hans togfører og hans fyrbøder meget triste. Kontrolchefen ventede, da Henry kørte ind på perronen. Han havde taget sin hat og sin jakke af og taget overall på. Det lykkedes Henry at starte, men hans fyrbøder var ikke tilfreds. Henry har en dårlig kedel, sagde han til kontrolchefen. Jeg bygger hans ild op, men han får ikke nok varme. Henry prøvede meget hårdt, men det nyttede ikke. Han havde ikke nok damp og gik i stå uden for Edvards station. Åh nej, tænkte Henry. Nu bliver jeg sendt væk. Åh nej. Der var ikke andet at gøre, end at køre ud på et sidespor, mens Edvard tog sig af toget.